Mørumsåen i Blekinge er en af Sveriges bedste lakse- og havørredelve, og premieren den sidste fredag i marts tiltrækker lystfiskere fra hele Europa. En masse tilskuere følger intenst med i fiskeriet. Irske Georgina Lomasna er en erfaren havørredfisker og har været med til alle premierer i Mørum siden 2002. Efter en times tid er der fast fisk. Er der ikke stort? Målebåndet viste dog 60 cm. Krogen blev forsigtigt fjernet, og laksen nænsomt genudsat, så den kan være med til at føre slægten videre. Georgina er ikke eneste kvindevæg. Georgina har valgt det helt rigtige sted i pool 2. Et sted, hun ved giver fisk. Denne gang er fejden mere intens. Selvom fisken har stået i elven siden efteråret, så har den masser af kræfter i den stærke strøm. Igen tager fisken rolig og stædig udløb i den tunge strøm. Stangen presses til det yderste, og hånden bruges som ekstra bremse. Nu ved hun, fisken er hendes. En hund. Georgina kan allerede nu konstatere, at det er en hundfisk, der straks skal genudsættes. Georgina har prøvet det før, og håndlander ørren med et fast tag om haleroden. Kan du måle den op? 74. Hun vil lige være sikker på længden, før fisken genudsættes. Den løselige opmåling viser 74 cm. En god fisk. Georgina fik i alt 3 fisk på premieredagen. I de følgende dage var Georgina guide for 6 kvinder, der fiskede i Mørumsåen. Dygtige fiskere, der havde heldet med sig. Marianne Grandsov fik en ørred på 5,5 kilo. Lene Skovgaard en på 3,4 kilo. Jo, piger kan godt tale med, når de er blandt laksefiskere i Mørum.